Subaru XV er en helt ny bil, som kommer til Danmark her i gang i begyndelsen af 2012. Og det er det, vi kalder en mindre fjolstrækker. Det er altså en af de her moderne biler, der er skabt til at være fjolstrækker, men som kan køre længere på literen i kraft af, at vægten er reduceret. Subaru er kommet rigtig godt fra start med den her model. Resultatet er meget imponerende. Børnesikkerheden i bilen er til topkarakter. Det er faktisk første gang, man ser en bil klare så flot, når vi snakker børnesikkerhed og det er virkelig med til at løfte det samlede resultat. En anden interessant ting, det er passagererbækken i øh, foran. Passagersædet foran, den øh, er indrettet på en måde, så den afgør ud fra, hvordan sædets position er, og vægten af, af passageren, om den skal udløses eller ej. Og dermed der er den med til at minske risikoen for, at små øh, børn kan blive beskadiget af sådan en airbag, og det fungerer rigtig godt i praksis og med til at løfte det samlede resultat. Ja, Subaru kører fem øh, suveræne stjerner hjem, og det er fem ægte stjerner, forstået på den måde, at det også i den kommende øh, protokoll vil være fem stjerner, så det ser rigtig godt ud for Subaru.